Himmelskibet accelererer langsomt opad. Den starter med en starthastighed på 3,3 meter i sekundet. I starten bruges der 50.551,88 kW. Mens den starter langsomt accelererer opad, er hastigheden på en runde 2,6 meter i sekundet. Så snart himmelskibet begynder at køre hurtigt, så kommer den i en konstant hastighed, som er 70 km i timen. Den bevarer denne hastighed indtil den skal til at afslutte turen, hvor den langsomt dæmper hastigheden. En omdrejning i starten på 16 sekunder, mens hastigheden er 2,6 meter i sekundet. Himmelskibet er påvirket af 3 kræfter. Den ene er kædekraften, der holder på sæderne. Derefter er det så tyngdekraften, og den sidste er centripalkraften, som holder sæderne og gyngerne i en jævn cirkelbevægelse. Jo hurtigere hastigheden er, jo mere vil sæderne bevæge sig udad. Når man har en hastighed på 70 km i timen, vil det tage 8 sekunder for at komme en gang rundt, og hastigheden for den rundrejse er 6,1 meter i sekundet.